opbevaring og vedligehold af de her bløde sager. Og det gælder jo så generelt både PP-materialerne, der også dynamostropperne. Selvom dynamostropperne i mange tilfælde er lidt mere resistente. Men opbevare det her fornuftigt, tørt miljø. Er de meget beskidte, vask dem med rent vand. God ventilation, lad være at bruge alkaliske rensemidler og lignende. Ikke noget med højtryksrenser på 90-100 grader, eller damp eller noget. Er stropperne stivfrosne, så skal de optøs inden brug. Man må ikke løfte i stivfrosne stropper, da hvis der er isdannelse inde i stroppen, og det er ligegyldigt om det er rundsling, eller om det er et flettet dynamatog, er der is i, så risikerer man risikerer, at iskrystaller, isen, kan skære, når man lægger sådan en stiv strop rundt om en krankrog. Så kan man selvfølgelig risikere, at isen er så skarp, at den beskadiger fibrene indeni. Så vi skriver sådan ligesom for at være generelle, der må ikke løftes i stivfrosne stropper. De skal tøs op først. De må gerne være våde. Det er helt okay. Anvender man de her produkter i saltvand, og det er jo typisk bådfolket med deres brede løftebånd, jamen så skyld dem jævnligt ud i en tynd ferskvand. Saltkrystaller kan tørre ind, og saltkrystaller kan faktisk være med til at slide lidt på fibrene. Så det er en god idé, at når ugen er omme, så kunne man lige skylle sine bånd ud i en tynd ferskvand og hente dem pænt til tørre inde i garagen til mandag morgen. Og så husk, at solens UV-stråler over tid nedbryder polyesterfibre. Selvom de her produkter er beskyttet med en UV-film eller spray, eller hvad man kan kalde det, så vil de over tid blive nedbrudt. Så bruger man ikke sine løftebånd og rundsling, og de hænger udendørs, og man ikke bruger dem. Få dem ind i mørket. Det har det bedste af over tid. Jeg har lidt sådan, at jeg ser en vognmand, der bag på førerhuset på smækken, der har han hænger sådan en helt strive rundsling og løftebånd, og der hænger de ud over en. Det er dejligt, fordi sådan noget forgår over tid. Så noget bør komme indendørs, når ikke det anvendes.